God eftermiddag. Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Det er skønt. Elektronister, det er jo et radioprogram, der handler om digital kultur og teknologi. Og det bliver sendt om søndagen kl. 17 på Radio 24/7. Men der er rigtig mange af vores lyttere, som er i, man kunne kalde en slags first mover segment, så de lytter til programmet som podcast. Så jeg kunne godt tænke mig at først lige spørge publikum herinde, hvor mange lytter generelt til radio som podcast? Hvor mange herinde? Hænderne op. Og det er der virkelig, virkelig mange, der gør. Jeg tænker, I måske også kunne være lidt i kernepublikum, men jeg håber i hvert fald, I kommer til at nyde programmet her i dag, som I kan deltage i. Og først så vil jeg egentlig bare sige, giv jer lige selv en hånd, så lytterne derude kan høre I med. Det bliver et skønt program her i dag. Det gør det, fordi I er der, men det gør det også, fordi gæsterne er her. Og som I kan se, så sidder der allerede to gæster klar, og dem tager jeg kærligt fat på lige om lidt. Men alle fire gæster, som jeg har fat i i dag, de har noget til fælles. De har nemlig villigheden til at gøre noget nyt og tage fat i noget eksisterende og gøre det på en ny måde. De har mod til os at gå forrest. I skal møde musikerne Christian Riis og René Talund, kendt fra et lille dansk band, der hedder Nephew, men også nu fra True North, et nyt musikprojekt, som de har arbejdet på, og det er ikke musik, der er optaget i et fancy, dyrt studie. Det er musik, der er optaget rundt omkring i verden med relativt simpel og måske også billig teknologi. Så det skal jeg snakke med dem om. Men her på scenen, der sidder to første gæster. De har hjertet på det rette sted, og de har også hjertet med i deres forretning. Det er nemlig direktør fra Heartland Festivalen, Ulrik Ørum Petersen. Og så er det direktør for Heartbeats Media, Le Gammeltoft. Den velkommen. Ulrik, hvis jeg nu efter de her tre dage skal fortælle en ven, hvad Heartland er for noget, så har jeg sådan fundet ud af, at jeg tænker, at jeg vil sige, at det er sådan naturskønt, ligesom Skanderborg, men det er sådan klogt, ligesom Folkemødet, og så er det måske lidt musik, som er sådan lidt Northside-agtigt, og så er det mad, der er sådan ligesom at være på Papirøen i København. Hvad siger du til den analyse? Lige den sammensætning har jeg ikke hørt før, men jeg kan godt se, hvad du mener. Så jo, bestemt vil jeg godt kunne ikke genkende til de fire ting. Så det er ikke helt skævt ramt? Ja, det tror jeg ikke helt forkert. Der er gastronomi, der er musik, der er kunst, og der er talks, ligesom det, vi sidder i lige nu. Hvordan opstod ideen til Heartlands DNA? Jamen, den opstod egentlig faktisk i mit møde med det her sted, vi er, Egeskov Slot, som jeg kom ned på, faktisk igennem de to mennesker, som sidder ude bagved, jeg skal på lige om lidt, nemlig Nephew, som jeg har arbejdet med i nogle år, og som deres seneste plade faktisk blev indspillet lige hernede af vejen på Rubia Gus. Og det var sådan, at Søren, der er trommeslager i Nephew, han havde fundet gusset på et sommerhusudlejningsfirma, og lejede det, og i den forbindelse så tog de herned, og var hernede i en måned, og lavede en plade. Og der mødte vi Michael og Karoline, som jo har Egeskov, og blev vist rundt herovre. Og så kunne jeg godt mærke på de to mennesker, at de var sådan lidt interesserede i det der med musik, og om man kunne lave nogle events. Og de havde haft nogle onsdagskoncerter, som var sådan lidt so-so. Og så kom jeg herned og blev vist rundt af Michael, og så tabte jeg bare kæben. Jeg synes simpelthen, altså at have sådan noget havearkitektur og en parkarkitektur, som er blevet bygget igennem næsten 500 år, ikke? Det var bare vildt. Og så mærke en person som Michael, der var sådan, han elskede at åbne det op for folk. Så jeg skulle jo prøve at tænke lidt om, om jeg kunne gå hjem og tænke over, hvad man kunne lave dernede. Og det gjorde jeg så. Og der er jo nogle formater, der har været en udvikling i festivalbranchen, især i England og i USA, de sidste 10 år, der er gået imod nogle lidt mindre eksklusive festivaler med et indhold, som er plukket fra forskellige hylder. Så ikke den vanlige musikfestival, vi kender med to scener eller tre scener, der skiftes til at spille, men hvor man kunne gå på opdagelse i mange forskellige indholdsområder. Og der tog jeg faktisk udgangspunkt i en, der hedder Latitude, en engelsk festival, og en, der hedder Wilderness, som så sjovt nok er egentlig af samme firma, som jeg sidder i dag, der ejer de to festivaler. Og så prøvede jeg at modellere det ind i noget, som ville passe til det her sted, og til nogle af de interesser, som vi havde snakket om i gruppen med Egeskov også, at vi havde til fællesskab. Og det blev så til et lille PDF-skriv, som blev præsenteret for nogle kommuner og nogle støttegiver, og for Live Nation også. Og så var der en fundraising-proces i gang i 3 år, og vi fik nogle midler til at starte festivalen op for, og noget kapital. Og så åbnede vi sidste år. Så det var sådan en 5-årig proces med masser af skriver. Og nu sidder vi her, og det er anden gang Heartland
bliver afholdt. Og hvis man kigger på festivaler sådan generelt, så er det jo tit sådan noget med hovednavne, og det er afgørende også for billetsalget. Men den her festival handler mere om eventen i sig selv, og at dem, der gerne vil til Heartland, de vil tage hertil, fordi det er Heartland, og ikke så meget, fordi der er et eller andet specifikt navn, der kommer. Hvorfor er det vigtigt for festivalen? Jamen det er det jo selvfølgelig dels for, det er en økonomisk enorm god idé at have et brand og en tillid til sit publikum, som er, hvad hedder det, givet på forhånd. At vi kan gå ind og, i et arrangement og vide, at folk har købt deres billet og ikke skulle ligge og sælge de sidste billetter op til, eller måske ikke engang have udsolgt. Så du vil meget gerne have det der tillidsforhold til dit publikum, men det tager meget lang tid at opbygge. Vi forventer, at det kommer til at tage en 3-4-5 år, før vi er fuldt udviklet og har det brand, der skal til for måske at kunne sælge ud, ligesom vi ser med Skanderborg Festival lige nu, den første dag, man går på salg. Det er vores mål. Men når man nu er en ny festival, som gror ud, ikke af en lang historie, men egentlig bare ud af nogle idéer, som I har sat sammen, så er man jo også følt ind i en digital verden, og jeg ved, I også har haft en ret sådan strategisk tilgang til hele det digitale. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Jo, altså, der er flere ting i det. Der er, man kan sige, sådan helt selve markedsføringen af festivalen, måden vi når vores publikum på inden, og måden vi fortæller historier på. Det er sådan, når man starter en event op, et år inden finder sted for første gang, så sidder du egentlig og bilder folk ind, at du vil lave et eller andet for dem om et år. Og hvorfor skulle de tro på dig? Og der er jo ikke nogen billeder af det, findes det. Så man sidder og beder om folk om at betale for en billet for noget, der ikke har fundet sted, for noget, der er en mand og nogle andre, der sidder og siger, kommer til at finde sted. Ikke? Det er en ret kompliceret proces. Og det gik jeg til det på den måde, at jeg havde noget netværk og havde fundet en pige faktisk, der hedder Ida Lærke, som er, hun er Instagrammer, en af Danmarks mest fulgte, har lavet sådan en kompositionsfotografi. Så da vi gik i gang med at markedsføre festivalen, så gjorde vi det faktisk på baggrund af selvfølgelig nogle billeder hernede fra parken, men også ved at skabe vores eget univers, inden festivalen havde fundet sted på Instagram. Så vi har bygget enormt meget forventning via sociale medier. Det er også sådan, i stedet for at annoncere igennem blade og web og magasiner, nu er der sikkert nogle af vores mediepartnere, der bliver sure, men det er faktisk det er enormt effektivt med Facebook at ramme folk. Mm. Og også fordi vores målgruppe, vi har ikke fastsat en målgruppe ud fra en aldersdemografi eller ud fra et geografisk placering i Danmark, men vi har gjort det ud fra interesser. Så vi prøver at markedsføre os imod folk, der har visse interesser. Hvad er det så for nogle interesser, jamen det, vi alle sammen har? Jamen det kunne være specifikke bands, orkestre, som vi synes passer ind i vores musikprofil. Det kunne være nogle medier, for eksempel, som vi ved, folk læser. Nogle samfundsemner, for så vidt også. Og så målretter man jo på Facebook og Instagram sin markedsføring imod de interessedemografier. Så det er en helt anden måde at tænke markedsføring på i dag, faktisk. Og også ret effektivt. Og så er der også noget med nogle andre værktøjer, som I bruger undervejs, altså, så det ikke er noget med, at I sidder til sidst og skal evaluere det hele og kigge på noget data, og hvad gjorde vi godt, og hvad kan vi gøre bedre. I har faktisk realtidsdata, ja, som I kan kigge på i løbet af festivalen. Hvordan fungerer det? Jamen, vi har forskellige platforme. Det ene er selvfølgelig vores billetsalgssystem, Ticketmaster. Der ved vi ret meget om, hvor folk kommer fra, hvor mange billetter vi har solgt, på hvilke kategorier osv. Det bruger vi meget. Så har vi vores app. Som man kan sige, der er 9.000, der har downloadet den i år, ud af de 12, vi er hernede. Og det er jo en rigtig god måde også at holde styr på, hvilke af vores events, altså de ting, der sker på festivalen, er de mest populære og likede. Det er også en måde at kommunikere direkte med vores publikum på. Nu er jeg jo kommet ved en fejl til at sætte Den Kongelige Ballet på kl. 11.45 i appen, og så kan jeg jo sende en push-besked ud til de her 9.000 mennesker om, at det var faktisk kl. 12.45, så det er noget, jeg lige at gøre i morges. Så det er en direkte kanal, hvor I via, ja, notifikationerne også kan kommunikere sig. Ja, og vi får enormt meget data også på, hvilke madboder er de mest populære, hvordan bevæger folk sig på pladsen, og det er meget, meget, meget brugbart. Og så er det jo også en salgskanal. Det er jo et sted, hvor man kan købe add-ons. Hvis man skal for eksempel til banketten, så kan man gå ind, eller hvis man skal ud i wellnessområdet, så kan man simpelthen, ja, gå ind og købe billetter den vej også. Ja, lige præcis. Jeg har tænkt rigtig meget over, at der er jo fine små ting overalt på Heartland Festivalen. Og jeg tænker, der har siddet nogen og virkelig sådan idéudviklet og sagt, så kan der være den her lille madras, der er inde i et træ, hvor man kan ligge og slappe af. Og så er der et andet træ, der har BO høretelefoner, der hænger, som om de nærmest går på træet, og så kan man sidde der og høre noget musik. Og så samtidig så tænker jeg, at det er jo meget Instagrammable.
Er det noget, I har tænkt bevidst om, at ligesom sagt, at der skal være de her 10, 12, 20 steder, som er meget egnet til at blive et Instagram-billede? Jamen det har vi. Altså man kan sige nu, da vi skabte universet hernede sidste år, så var det jo også en af vores målsætninger. I og med stedet i sig selv er jo, hvis vi fjerner festivalen, så er det stadigvæk et af de mest Instagrammable steder i verden måske. Og når du så putter festivalen derind, så skal der gerne være noget magi på toppen. Altså vi arbejder faktisk med nogle koncepter. Magisk realisme, som er sådan nogle, altså det er et koncept, vi har arbejdet med, om at putte ting ind i en magisk verden, som bryder den, sådan lidt Alice i Eventyrland-agtig tanke, ikke? Og så har vi afdelinger, der sidder og arbejder kun med atmosfære. Vi har en atmosfærechef, der bliver lavet en atmosfære-design-manual til, hvordan boder skal udsmykkes osv. Og så har vi faktisk også med mange af de partnere, altså virksomheder, vi arbejder med, dem prøver vi så vidt at udvikle noget, som er noget indhold til festivalen, enten noget fysisk, eller noget, der foregår måske på en scene eller noget, sådan så det ikke bliver sponsorlogoer, men det bliver rent faktisk virksomheder, der kommer og giver noget til publikum, giver noget til festivalen. Det er vores målsætning. Tror jeg faktisk, at vi kan få rigtig meget fra din side også, Lene, når vi skal snakke lidt mere om det der med, hvordan man finansierer nye medier, men det er jo også en måde, man finansierer nye festivaler på. Og der er mange festivaler, der har meget tydelige sponsorlogoer, hvor det ligesom står og bimler og bamler og skriger festivalgængeren i hovedet. Men hvad er det, der kan være for noget sponsorpartnerskab og nogle kommercielle aftaler, som gør, at der er en eller anden form for win-win-win-situation mellem festivalgængeren, mellem jer og så den, der er kommercielt involveret? Jamen for eksempel, altså BO er en af vores sponsorer, som vi har, altså vi leger jo med dem og laver på at udvikle nogle universer med dem, så de har lavet nogle hængekøjer i år. Man kan ligge og flyde i sådan nogle senge, som ligger og svæver under nogle træer nede ved voldgraven, og vi har lavet, hvad hedder det, det der træ, platantræ op med høretelefoner, hvor du kan sidde og høre podcasts, imens du kigger ud på voldgraven dernede. Mercedes er et andet eksempel, som er en af vores store partnere hernede, hvor vi har været nødt til at lave en betalingsparkering i år, fordi der kom så mange biler. Vi vidste, at omkring halvdelen af vores publikum kommer i bil. Og der har vi lavet en aftale med Mercedes om, at de tilbyder simpelthen at betale den betalingsparkeringsbillet for vores publikum, hvis man bestiller en prøvetur. Så det er også en måde at give publikum noget, hvis man interagerer med partneren, i stedet for bare at sætte en masse Mercedes-biler og skilte op rundt på pladsen. Og det er vel også meget af det, som vi ser på, hvis man skal kigge, hvordan finansierer man ting i fremtiden. Vi skal kigge på, hvad for noget value brugeren kan få, og vi er bevæget væk fra den der sådan envejskommunikation, hvor der er nogen, der har et kommercielt budskab, der bare skal proppes ned i halsen på os, men der skal virkelig føles noget værdi med. Ja. Ulrik, jeg kunne godt tænke mig lige, inden vi slutter af med dig her, at høre lidt til båndbredden. Det er jeg altid meget interesseret i. Hvordan er vi sikre på, at der er båndbredde nok til så mange mennesker her? Og hvad nu, hvis I næste år har endnu flere? Hvordan tænker har I på at få noget data ud i verden herfra? Er det det, du mener? Altså, der er jo flere ting. Der er jo både os som festivalgængere, der gerne vil kunne skrive til hinanden og sende video og så videre. Men så er det jo også, altså, jeg ved, at I også i samarbejde med Lele og Heartbeat simpelthen streamer ting ud herfra. Men det er jo så dejligt i den her verden, at det kan man købe sig fra. Så vi har jo købt et internetfirma, som kommer ned og etablerer det og sætter det op og trækker nogle fiberkabler rundt på hele pladsen, laver trådløst internet til vores gæster og så videre på separate linjer, så alting kører, så vi har enormt godt på internet, og så har vi fået de kære mobilselskaber til at komme og stille master op herude også og så videre, så vi er godt dækket ind, selvom vi er langt væk fra... Jeg vil sige, indtil videre har jeg ikke selv haft nogen problemer, så jeg synes, det virker meget godt. Ulrik, vi hopper over til Le nu, for vi skal gå fra fremtidens festival til fremtidens medier, fra Heartland til Heartbeats, og Le, vi skal også tale med dig om at gå forrest, hvilket du i høj grad har gjort med din medieplatform Heartbeats. Du er iværksætter, du har haft en bar, du har et pladeselskab, du er tidligere radiovært og også nu radiovært i dit eget regi, og så er du en anerkendt DJ. Prøv at fortæl, hvad for en slags medie Heartbeat er? Jamen, helt kort sagt er det jo et moderne medie. Altså, det er faktisk lidt svært at komme lidt tættere ind på dets DNA, fordi det er et digitalt født medie, som arbejder på tværs af formater. Vi laver lyd, billede og tekst, og så er vi også til stede i den virkelige verden. Vi ser meget af de her gamle medier, der er tekstbaseret eller papirudgivelser. De har sådan et format og en virkelighed. Vi er jo en avis, har jeg engang hørt nogen sige. Lige præcis. Og så er man ligesom knyttet til det som tekstmedie, ikke? Det, der tror jeg, som er fremtiden, det er, at vi oplever ikke nyheder og vores nyhedsstream længere i sådan et flow af tekst. Altså, vi oplever det i vores Facebook-feed og via sociale medier og online, og det kan godt være, at man får nyhederne via en video eller man hører en podcast. Altså, vi oplever simpelthen og tager ind på forskellige måder, og det er sådan, et medie skal se ud nu, tror jeg.
Og hvordan, ja, det er jo stadigvæk op in the air, kan man sige. Der er ingen, der har fundet løsningen præcis til, hvordan medierne i fremtiden skal være, og i hvert fald, hvordan de skal tjene penge. Men det skal vi også lige ind på. Mm. Men hvad for nogle platforme spreder I på nu? Jamen, vi er, som man også bliver nødt til at være, jo rimelig meget over det hele. Altså, vi har som udgangspunkt vores site. Vi er på alle sociale medier. Vi er i vores radio. Der er vi på app. Vi er via TuneIn. Vi er via Sonos. Vi er via iTunes. Altså, man bliver nødt til at være der, hvor brugerne er. Det er i høj grad en sandhed. Men I er også offline, for der er brugerne jo også. Vi er også offline, faktisk både via vores app, som man kan lytte til offline, men også i den virkelige verden. Det der møde med, at man tager den digitale virkelighed ud, ligesom du gør her, så der er også en enorm styrke i, at man ser folk i den virkelige verden, og de ser produktet og møder dem, der står for, i vores tilfælde, for Heartbeats. Så vi laver også events. Senest har vi lavet events for kvinder i ledelse, folk, der gerne vil next step i deres karriere, gerne være noget inspiration, så vi lavet sådan nogle små events i samarbejde med nogle kommercielle partnere. Og hvordan kan det være nu, hvor du kommer fra Danmarks Radio, og du har jo lavet medieindhold i forskellige sammenhænge, hvorfor tænkte du, du skulle starte dit eget? Jamen det er, som de fleste mine initiativer, skabt ud af frustration. Faktisk har jeg været ekstremt frustreret over det mediebillede, vi har i Danmark, at medierne har ikke taget ansvar i lang tid, føler jeg. Der bliver søgt lyttertal og seertal, og måske ikke taget ansvar i forhold til det indhold, man også bør lave. Vi bliver også nødt til at være med til at gøre folk mere nysgerrige og ikke uddanne eller danne, fordi det er noget, vi selv får lov at bestemme som brugere, men vi må i hvert fald gerne være med til at pirre nysgerrigheden, så vi ikke alle sammen bliver ved med at søge det, vi kender og det trygge. Fordi det gør, at vi som samfund lukker os mere omkring os selv. Hvis jeg bliver ved med at høre det samme musik, og hvis jeg bliver ved med at læse det samme medie hele tiden, og den samme redaktion eller den samme journalist, vi bliver mere og mere trygge og mere og mere lukket. Så det handler om, at vi skal ud, ligesom Ulrik også har skabt en legeplads for her. Vi skal ud og søge nye informationer og løfte blikket og kigge ud på hinanden og tage nye indtryk ind. Det er virkelig vigtigt for os som samfund. At der er den der fordel i, altså, som vi snakker om, Ulrik, med jer, at I ikke har nødvendigvis de her hovednavne, som skal trække, men en af fordelene ved at komme til Heartland, og en af fordelene ved at gå på Heartbeats og læse og se jeres ting, er den kuraterede stemme, der er bag. Altså det er, at man har tillid til, at der er nogen, der er eksperter og faktisk ved, hvad der kunne være godt for os at møde. Og det er jo en af de største luksusser i den digitale verden, vi er i, hvor vi er i en boble på Facebook og ser, hvor vores venner deler, at vi faktisk har brug for nogen, der siger, kom her ind og så møder du noget, som du måske ikke selv lige havde kunne finde. Ja, og det der er med, altså først og fremmest vil jeg så også sige, at jeg er blevet fuldstændig forelsket i Heartland, fordi jeg er så vild med at se, at der er lange køer til talksene, der bliver klappet, som om der har stået et rockbane på scenen, og folk er her for at tage ind. Altså det er virkelig fantastisk at opleve. Og det er jo den der med, at når du er ekspert på et område, så har du altså også en videnskab, du kan give videre. Problemet, som jeg har set, det har været meget kulturredaktionerne på aviserne og magasinerne har været meget klemte. De er blevet skåret ned, fordi kultur ikke er det område, der er flest penge i. Så området er blevet skåret, og det ender med, at der sidder meget, meget få journalister. Den ene dag skal jeg skrive om ballet, og så skal jeg skrive om festivaler, og så skal jeg på Cannes Film Festival, og så skal jeg skrive lidt om mad. Og du kan ikke gå til de emner med samme lidenskab. Det bliver mere overfladisk. Så vi bruger eksperter og bidragsydere, som elsker deres fag. Og vores radioværter er fuldstændig altså inde i det, og elsker at få lov til at tale om musik, der gør noget for dem. Og det smitter der jo af, når man læser det. Og det er vel noget andet, end vi ser i den traditionelle mediebranche, hvor vi har en tradition for fastansatte journalister, der sidder og arbejder fuld tid, men som du siger, så netop spænder over meget brede emner. Så har vi de her eksperter, som jeg antager også, mange af dem er ansat på freelance basis hos jer, og så simpelthen kommer ind og leverer lige præcis det, som de er gode til. Men freelance-livet kan vi vist godt konstatere, bliver en meget, meget væsentlig ting af, altså del af fremtidens medier, ikke? Jo, og det er også fordi, i den digitale verden, der handler det jo hele tiden om at ramme nye influencergrupper. Og det er, hvis jeg har en redaktion på 5 mennesker, som bliver ved med at tale til de samme mennesker i deres sociale medievirkelighed, jamen hvis jeg hiver på nogle eksperter og nogle personligheder, som jeg har respekt for, som jeg synes er interessante, jamen så taber man selvfølgelig også ned i deres målgrupper og deres interessenter og deres influencergrupper. Og det er jo måden, man kommer lidt ud på, ikke? Så de gamle medier, de kæmper med at finde en plads i den digitale verden, og det gør de jo blandt andet ved at lave paywalls,
så det kan blive svært at komme ind til indholdet, medmindre man altså simpelthen betaler for at være abonnent. Og det gør de også ved at lave en masse bannerannoncer. Hvordan har du det med de to løsninger som finansiering af medier? Jeg tror ikke på nogen af dem. Altså, jeg tror, at vi ser, at bannerne og annoncerne dør inden for de næste par år. Der er adban og adblock, eller hvad man kalder det, på de fleste sites. Og hvis jeg kommer ind på en avis, og de siger, jeg kan se, at du har en adblock på, vil du være sød at slå den fra? Og så siger jeg nej, og så går jeg igen. Og vi har slet ikke designet vores site til banner. Det kommer aldrig til at være der. Til gengæld er der også en anden mulighed, det er, at man kan betale for indholdet. Og vil jeg betale for det? Jeg tror ikke, det er mig, der en til en skal betale for det indhold. Jeg tror, at det er en anden måde, man skal finansiere sin medievirkelighed på nu. Så er der selvfølgelig også offentlige støttemidler. Det har Kulturstyrelsen gjort det rigtig svært for de moderne medier. Hvis man skal søge mediestøtte, så skal man primært være tekstbaseret. Det vil sige, de gamle medier som aviserne, de kan søge mediestøtte. Og hvis du laver en avis digitalt, som gør det samme i den digitale verden, som de andre gør fysisk, så kan du også. Men hvis du arbejder med billede og lyd, så kan du ikke få mediestøtte. Fordi det forstår de ikke endnu inden i Kulturministeriet. Så mediestøtten, som i virkeligheden kunne hjælpe nye medier til at udvikle, altså helt nye måder at operere på, er lige nu rettet hen til noget, der i virkeligheden tager udgangspunkt i den måde, man altid har gjort det på. Ja, det vil sige, de støtter faktisk dem, der kæmper med, at de ikke kan forny sig. Dem, der arbejder og kæmper med de gamle forretningsmodeller, i stedet for at sige, at mediestøtten skal være med til at holde en fornyelse i vores medievirkelighed i gang. Og det er ikke eksisterende. Det hvordan synes du, altså, hvad skal der ske politisk så? Altså, hvordan skal vi hjælpe de nye medier frem? Altså, politisk skal der ske meget. Jeg har kæmpet for i nogle år nu, at man skal omformulere mediestøtten. Det er klart, først og fremmest er det én sætning. Det skal ikke være primært tekstbaserede medier. Så det er bare en sætning, der skal skifte, så det kan ikke tage så lang tid. Men det gør det. Ja. Ja. Men når I ikke får mediestøtte, I får ikke public service. Du har selv sat det i gang, men du har jo noget funding, og jeg ved, at du har fået Niels Sibrandsen, tidligere ejer og stifter af Global Connect, kæmpe stor infrastrukturselskab, som han har solgt, og nu arbejder du sammen med ham omkring jeres indhold og jeres forretning. Men så har I jo også kommercielle partnerskaber, som du tror mere på frem for de her banner og annoncer. Prøv at fortælle om jeres kommercielle partnerskaber. Jamen, vi laver content-samarbejde, som det jo så fint hedder. Det vil sige, vi skaber en bro mellem vores indholdsidéer og så de kommercielle samarbejder. Vi kan for eksempel have en idé, om vi gerne vil tale til kvindelige ledere, og vi vil gerne skabe nogle rollemodeller for de kommende kvindelige ledere. Og det gør vi så i samarbejde faktisk med Mercedes, som også er til stede her på festivalen. De vil gerne tappe ind i den værdi, de tror på, og det er det rigtige, vi siger. Så vi laver et partnerskab med dem, hvor de er til stede i vores indhold, men de er også til stede ude til vores events, så der er nogle aktiviteter, de også kan binde sig op på, og som de kan bruge i deres bagland og i deres markedsføring. Og det er jo klart, når man laver kommercielt indhold, så skal man jo gøre opmærksom på, at brugeren skal vide, at der er altså en kommerciel partner ind over her. Men er der noget lavdeling i, at vi ligesom siger, ud på den her side, der har vi bannerannoncer, som er rent reklame. Man klikker på dem og ryger ind til måske en salgsside. Og så i den anden ende har vi det her indhold, som har en ret høj indholdsmæssig kvalitet. Lige så god, måske endda bedre end det, der normalt er på mediet. Og så en partner, der læner sig op af brandet, men som ikke har dikteret eller fylder meget i brandet, men måske som du bruger som eksempel, for eksempel Mercedes, har en interesse i at støtte omkring kvindelig ledelse. Det skal man jo gøre opmærksom på, og det gør vi også. Jeg ved, at der er en masse palaver nu omkring, hvad reglerne er. Men vi læner os lidt op af, hvis man på TV ser på TV3, man ser Masterchef, så er det præsenteret i samarbejde med, jeg ved sgu ikke, Tefal eller et eller andet. Og det er lidt de samme regler, vi læner os op af. Vi er præsenteret af, eller vi laver ting i samarbejde med, og det gør vi opmærksom på før, under og efter på alle mulige måder på alle platforme. Så det er fuldstændig synligt, og jeg tror, vi alle sammen som forbrugere, vi ved godt, hvornår det er troværdigt eller utroværdigt. Altså, er det der indhold i virkeligheden skabt af Tefal, eller var det, kommer det fra mediet selv? Altså, det kan vi godt gennemskue. Så det handler om at gøre det helt synligt og tydeligt for folk. Så ideen er kommet fra os, det er os, der skaber indholdet, og ja, der er en partner på, men de tapper ind i værdierne i indholdet. Det er ikke dem, der dikterer det. Meget stor forskel. Tror du, de traditionelle medier kan gribe den bold, eller altså, hvor længe forventer du, de holder fast i paywall? Jamen, det forstår jeg slet ikke, de ikke har gjort det nu. Altså, det der
jeg tror, det er en af de eneste overlevelsesmåder lige nu, det er, at de skal begynde at kigge på branded content. Og de er jo også i det små begyndt at kigge på det, men det er meget sent. Og det er ikke den første branche, der har ramt den digitaliseringsproblematikken. Altså, musikbranchen har kæmpet med det i årvis, den har jo ligesom sejret, ikke? Og snyder stadig musikeren for en masse penge, så det har de jo klaret fint. Mediebranchen burde have set det komme, måske. Kan man godt være lige så fin journalist, hvis man laver branded content? Ja, selvfølgelig. Jeg vil faktisk sige, at jeg tror, at vi har større friheder for at lave det, vi virkelig brænder for. Vi laver det, vi mener er vigtigt. Vi tager kampen op omkring barsel for iværksættere, kvindelige ledere, altså alle de der ting, som der ikke er nogen, der taler om. Jo, Berlingske skal tale om, at kvindelige ledere skal enten have jakkesæt eller kjole på. Det er måske en lidt gammeldags indgangsvinkel til emnet. Men det er noget, jeg brænder for, og det er noget, jeg synes, vi skal ændre i samfundsdebatten. Vi skal have det her frem. Det kan vi gøre. Hvis der nu er nogen, der sidder ude i publikum her til Heartland Festivalen, til Future Talk-scenen, hvor vi er på lige nu, eller nogen, der lytter til programmet, der tænker, jeg kunne godt tænke mig at starte et medie, hvordan fanden skal jeg gå i gang, og hvordan er man født digital, og hvilke fordele er der i det? Har du lige her til sidst et par tips til, hvordan man kommer i gang? Jo, men det, der er fantastisk ved den digitale virkelighed, det er, at man kan jo gå i gang med det samme, når man kommer hjem, eller sætter sig ud med sin computer, fordi der er godt wifi her, ikke? Så man kan jo bare skrive nu. Det, der er svært, er jo, at producere meget kræver hænder. Hænder kræver penge, og kvalitet kræver også, at man har en eller anden form for omsætning. Men vi har taget det i etapper. Altså, jeg har fundet alting selv, og da jeg fik Niels Sibrandsen ind som medejer, jamen, det gør, at nu kan vi begynde at løfte niveauet og være mere aggressiv i vores markedsføring, og begynde måske også at lægge lidt mere arm med, altså, jeg glæder mig til P6, de kigger sig over skulderen og ser os komme løbende, eller galopperende forbi dem, håber jeg på. Lad os se på det. Tusind tak til dig, Le Gammeltoft, og også mange tak til Ulrik Ørum Petersen. Tak skal I have. Og så kan jeg sige til jer, at I kan følge heartbeats.dk på Instagram, og I kan følge Heartland Festival også på Instagram. Og fra Heartland og Heartbeats til Hardware og Hard Rock. Det er meget lækkert at lave nogle overgange med hearts, det man kan næsten ikke lade være i den her sammenhæng. Men vi skal møde to musikere, som bruger teknologiske værktøjer til nye måder at lave musik på. Kendt fra Nephew nu, også fra deres nye projekt, som hedder True North. Byd velkommen til Christian Ries og René Talund. Velkommen til jer. Tak. Og Christian, vi har jo allerede hørt, at du faktisk har haft en lille finger med i spillet i forbindelse med hele det her arrangement og hovedet, der løber af staben. Så det må jo også være rart at sidde her og se, at nu ruller det hele. Jeg synes, det er fedt at være. Jeg synes, det er en fantastisk festival. Synes I ikke det? Ja, altså, jeg skal ikke tage æren for noget, og det skal vi ikke gøre, men faktisk var det gennem en Nephew-koncert, hvor Ulrik mødte Michael, og på den måde så opstod Heartland Festival. Så jeg er enormt stolt over at sidde her i dag. Og sød musik, som man siger. Yes. Som musiker, hvordan synes I så om den her måde, hvordan den her festival er skruet sammen på? Det er utrolig fedt. Altså, det er jo en festival for voksne mennesker. Og børn. Og børn. Og det er jo tydeligt at se på fremmødet og begejstringen, at det er noget, der har manglet i det danske festivallandskab, som jo ellers er meget stort. Der er 200 danske sommerfestivaler. Og der er ingen, der tisser ved siden af, har jeg lagt mærke til. Man kan Nej. Faktisk sidde op ad et hegn. Har I prøvet det? Man kan faktisk sidde op ad et hegn, uden at der lugter tis. Det er noget, der bestemt adskiller den her festival fra alle mulige andre. Folk samler deres skrald op, og der er ikke nogen cigaretskod. Måske er der nogen, der har spildt et rosé op af hegnet. Det kan man ikke. Ja, det kunne du sagt. Det kunne sagtens ske. Der er meget rosé her. I har et nyt projekt, der hedder True North. Mm-hmm. Og Christian, I har rejst rundt med det. Altså normalt tænker man sådan lidt, når man skal indspille musik, så finder man et studie, man planlægger en masse tid i forvejen, og så sidder man der dag ud, dag ind og optager. Men det er jo slet ikke den måde, I har grebet det her an på. Nej, vi er jo vant til i Nephew-sammenhæng, at der skal koordineres meget mellem mange mennesker. Og vi har ligesom brugt, kan man sige, traditionelle musikstudier til indspilning, og bygget vores egne studier. Men i det her projekt, eller det her band, som det er, der har vi rent faktisk bare taget en laptop under armen og en USB-mikrofon, og så har vi indspillet album forskellige steder i verden. Er det noget, I har set andre musikere også gøre, eller er det bare fordi, at sådan har I haft lyst til at gøre det? Ja, yes, det er jo... Det er jo noget, som teknologien har åbnet mulighed for. Der er jo sket en utrolig udvikling, og som har udløst en demokratisering også, kan man sige. At
i dag, der behøver man ikke at gå i et stort, veludstyret studie for at indspille musik. Hvad har I haft med? Altså, jeg er jo meget interesseret i hardwaren her. Altså, hvad er det for noget geeket gear, I har rejst rundt med? René, jeg ved, det er især dit felt. Jo, men altså, grundsetuppet er bare en Apple laptop, som det jo gerne er i de kreative miljøer. Og så sådan en kondensatormikrofon, men som er direkte i USB-stikket. Og så en lille hovedtelefon med en lille splitter, sådan at både den, der synger, kan høre sig selv, og dem, der lytter med, kan lytte med. Ikke? Det er et ekstremt simpelt setup. Vores lyttere kan godt lide at vide præcist, altså rent teknisk, hvad er det? Altså, kan du nævne nogle af jeres produkter? Jeg tror, mikrofonen er mærket Apogee, og koster sådan mellem 1.000 og 2.000 kroner. Så hvor meget vil det koste at lave sådan et setup, et studie til, at man faktisk kan lave det, I har lavet? I hvert fald, det kan godt gøres. Altså, en Apple laptop er jo dyr, det ved vi jo. Så man, jeg skal ud fra, at man har den i forvejen. Eller så, noget, der så kommer man rigtig langt for under 5.000 kroner, det er helt sikkert. Og det er jo, som du siger, en demokratisering. Det betyder jo, at folk, der sidder derude, der er kreative, kan springe en hel masse led over, og så begynder at... Ja, altså, Moores lov har jo også ramt musikteknologien. Og altså, selv da vi taler om digitale båndmaskiner, der taler vi om apparater. Hvis man kender sådan en amerikansk vaskemaskine, sådan en toploaded en, så meget fylder en båndmaskine, der kan optage 24 spor. Så kan man koble to af dem sammen, så har man 48 spor. En ganske almindelig laptop i dag kan uden problemer optage 96 samtidige spor i høj digital kvalitet. Ikke? Det er ekstremt powerful. Christian, hvad betyder det, når man har den fleksibilitet, som der er i det her, at I kan rejse verden rundt? Altså, I kan vel også møde nogle folk undervejs og tage en beslutning om, at nu skal de være med? Altså, for mig det betyder alt. Jeg tror, hvis jeg ikke havde teknologien på den måde, altså den der umiddelbarhed, så havde jeg ikke, eller så vi ikke kunne lave en plade. Fordi det der med at være i et øjeblik, møde en eller anden soulsanger i Sydafrika og sige, nå, hey, lad mig lige høre noget af det, du laver, og sige, jeg har lavet et track, du ikke tænker, at lægge noget vokal på. At man ikke skal sige, okay, vi skal have booket et studie, og vi skal ringe rundt og sådan noget, bare sige, det gør vi med det samme. Det synes jeg, det har gjort, at det for mig med mine begrænsede evner, og musikalt set, rent faktisk har kunne lave en plade på den måde, og det synes jeg er fedt. For mig kan man sige, at teknologien må gerne fylde så lidt som muligt. Det skal handle om musik, og det skal handle om et umiddelbart udtryk, og det er det, der giver mulighed for. Har man mulighed for at samle lyde op undervejs, altså hvor man måske stod på et eller andet, som er en lyd eller en lokal musiker, der kunne bruges i en eller anden sammenhæng? Ja, vi har et track, der hedder Step by Step på den plade, der kommer i efteråret, hvor jeg sad i, jeg tror, Abu Dhabi, og så hver aften, så var der bøn, og der var jeg lige hurtigt lige at optage lidt bøn og samle det ind i tracket. Sådan noget der, ja. Altså, det er sjovt at ligesom bruge de lyde og de ting, der sker, men det har ikke været sådan noget med, nu skal vi ud og være opdagelserejse. Jeg tror, var det ikke Efterklang, der tog til Nordpolen og lavet plade ud for lyde der. Det er ikke sådan noget, vi har været ude i, men at der muligheden er der, og den der umiddelbarhed... Der er ingen tvivl om, at de er jo rejst ud med et tilsvarende setup. Ja. Men René, du har siddet og mixet på nogle ting, og jeg ved, at du er stødt på altså sådan et problem, I slet ikke havde forudset, som også sådan er lidt teknisk art. Det er noget med, at Christian skulle optage noget lyd, og han har så glemt at slukke for et køleskab undervejs. Jamen. Så er der kommet sådan en frekvens, lydfrekvens fra køleskabet ind. Ja, som han, du havde lidt bakst med. Han sendte en vokaloptagelse hjem til mig i Danmark. Han sad i Cape Town og havde optaget noget vokal i et køkken. Og det lød rigtig, rigtig godt, men der var jo sådan en dyb brummen i det. Og da jeg gav mig til at kigge ind i det, så måtte jeg jo sige, jamen det er jo ret tydeligt, at i Sydafrika, der bruger de 60 hertz, og ikke de 50, vi er vant til her. Fordi at det der køleskab, det brummede på 60 hertz. Men igen, der træder moderne teknologi jo også til. Finder et sted, hvor man bare har det der støj, laver et fingeraftryk af det, og så har man tekniske, eller man kan sige sådan, digitale hjælpemidler, som kan fjerne det der, så det er, som det aldrig havde været der. Men er det simpelthen, fordi du sidder der og tænker, det er et køleskab der, det plejer at brumme på en eller anden frekvens, så kan jeg lige fjerne det, hvis jeg kender den frekvens, og så var det i virkeligheden en helt anden frekvens? Ja, altså det var sådan, det kunne man sige, det var sådan, det måtte jeg jo bare lige notere mig, at
at havde det været et køkken i Danmark, så havde... Der er en form for valutaomregner af frekvenser fra Sydafrika til... Ja, så den ligger til... et andet sted, ikke? Men altså det, René jo gør, det er, at han ringer op og siger, er du klar over, at frekvensen på køleskabet i Sydafrika er anderledes end Danmark? Og jeg tænker, hvorfor fanden siger du det til mig? Altså, det fandt jeg så ud af, at det var den forklaring. Altså det kan man sige, det er jo... Det man ikke kan løbe fra, som et musikstudie tilbyder, det er kontrolleret akustik. Og det er en af de ting, som man måske skal være opmærksom på, hvis man så tager ud og optager på den måde, det er lige, jamen, hvor meget rumklang er der lige i det rum, vi er, og hvordan er omgivelserne lidt, fordi det kan man jo ikke, det er jo, altså, et indspillingsstudie er jo ikke kun teknisk, det er også meget, langt hen ad vejen akustisk hensyn, ikke? Noget af det, som vi snakker med Ulrik og Le om, det er også det her med nye forretningsmodeller, nye måder at lave penge på, nye partnerskaber. Og der er jo en branche, der selvfølgelig også er blevet ramt af digitalisering, og det er jo selvfølgelig musikbranchen, hvor den dog alligevel er ved at finde et eller andet leje og en accept af også, altså hvor der i starten blev kæmpet meget imod den udvikling, der var, jamen, så er der også en accept af det nu. Men Christian, hvis du kigger på, og jeg ved, du laver jo mange ting, det gør jo sådan set begge to ved siden af Nephew og ved siden af også andre musikprojekter, men I laver jo også forretningsprojekter. Og butikker og investeringer og alt muligt er I involveret i. Hvad tænker du er rollen for musikeren i fremtiden i forhold til at finansiere sig selv og sine projekter? Altså for det første interessant med musikere generelt, det er, at de er faktisk ret gode iværksættere. Eller på den måde, at energien er der. Det er sjældent, man siger som musiker, okay, jeg går på arbejde fra 8 til 16, og så holder jeg fri derefter. Så tager man jo, når man sidder i studiet hele dagen eller optaget, så tager man hjem og sidder på sociale medier og poster sin musik og promoverer sine koncerter og lignende. Der er mange musikere, de er måske ikke så dygtige til selve forretningen. Det der med at sige, at jeg spiller musik for at tjene penge, det tror jeg ikke rigtigt, der er nogen, der gør. Altså, i hvert fald de færreste. Og det samme gælder selvfølgelig for os. Vi har så været heldige og dygtige med at ramme nogle ting gennem årene. Vi er også blevet ramt af, kan man sige, også i Nephew-regi, at tingene ændrer sig. Altså, lytter på Spotify bliver yngre og yngre, og hvordan... Med sådan et projekt, hvordan når vi ud til en målgruppe, som måske godt kan lide vores musik, men som måske er svære at ramme, fordi det ikke lige er på Spotify så meget, eller er der, hvor vi er. Så man kan sige, den overordnede forretningsmodel, det er at finde ud af, hvordan når man sit publikum. Altså, hvad er det, de lytter til? Hvordan, det er jo ikke, fordi det skorter med altså, distributionskanaler i virkeligheden. Der er mange veje hen til brugeren, men så gælder det om at finde den rigtige. Ja, og der er også meget støj, selvfølgelig. Der er meget støj, man skal kæmpe sig igennem, ikke? Og man kan sige... Selvom vi er rigtig flotte fyre, så er vi altså ikke Christoffer Blonde, og det er nok ikke lige vores udseende, vi skal sælge os på. Så det er nok musikken, det skal handle om. Og der handler det om at få det ud til lytteren, stå de rigtige steder, være med sådan nogle steder som her, hvor at folk måske er parat til at gå lidt mere i dybden med tingene og få nogle lidt længere historier. Fordi for os er det vigtigt, at teknologien netop i det her tilfælde gør, at vi rent faktisk kan skabe det på den måde, vi har gjort. Det handler om at nå lytteren, hvordan man så end kan gøre det, altså Peter Bastian, han yndede jo at sige, at musik opstår først i hovedet på lytteren. Det er der, det bliver til musik. Det er når det ligesom har en resonans hos en lytter. Og det binder jo meget godt sammen med, som Christian siger, at jamen altså Spotify og 100 radiokanaler og alting, der kører, jamen altså, det er jo sådan set støj indtil der er noget, der rammer dig, der betyder noget for dig. Og det er jo det, som er musikernes udfordring, det er at finde de lyttere, som vil kunne have glæde af musikken, og så nå dem. Og når det er sagt, så selvfølgelig, som jeg også var inde på tidligere, altså partnerskaber mellem mere kommercielle brands og musikere og lignende, det er nogle veje, man skal kigge på. Og det handler ikke bare om penge, det handler også om at bruge nogle af de platforme, som nogle af de her brands tilbyder. Altså, for eksempel Tak Rock, Royal Unibrews program, der gør jo, at man selvfølgelig får en eksponering, som man ikke vil gøre ellers. Og der tror jeg som musiker, der skal man mærke efter i maven og sige, hvem vil jeg egentlig gerne stå sammen med? Og det tror jeg er meget individuelt. Ikke? Altså, i Nephew-regi for nogle år siden, der arbejdede vi med Timbaland, den amerikanske producer. Og jeg kan huske, da han ringede til os, fordi han gerne arbejde med os, der vidste jeg ikke, hvem han var, så jeg var inde og tjekke ham ud på YouTube. Og inden hans video startede, som var integreret, så stod der, Timbaland is presented by Quarter Pounder by McDonald's og sådan noget. Og så tænkte jeg, wow, det kommer vi aldrig til at gøre. Men alligevel kunne jeg tænke, at måske var der en vej, måske var der nogle brands, man godt kunne teame op med, som selvfølgelig ville give noget økonomi, men også, kan man sige, nogle eksponeringsplatforme, som man normalt ikke har. Så ja, man skal tænke i de forskellige forretningsmodeller. Man skal også tænke i,
igen, hvor man gerne stå hen, hvor er det ligesom, hvor er det, man matcher ind på en god måde, hvor man har det godt i maven. Og er der et skred i musikbranchen i forhold til det her? Er der en større accept af det, hvor vi måske har set nogle kunstnere, der har været helt på tværs i forhold til det, jeg skal ikke sælge min sjæl, men hvor man så faktisk kan finde den her balance, som vi både hørte Ulrik og Le også tale om, hvor det skal gå op i en højere enhed, altså hvor brandsene skal hænge sammen. Man skal begge to ture læne sig op af hinanden. Jeg synes, der er masser af gode eksempler derude. Der er også eksempler den anden vej. Jeg sad i noget, der hedder Statoil-juryen i Norge på et tidspunkt, hvor Statoil uddelte legater til musikere, og der var mange, der sagde, vi vil ikke være en del af det, vi vil ikke have beskidt oliepenge. Og det er selvfølgelig også klart nok, men jeg tror bare, at i den situation skal man se på sig selv som forbruger generelt. Ikke? Jo, vi drikker Coca-Cola, og vi kører i Audi, og altså, man skal ligesom ramme et sted, hvor det giver mening. Og jeg synes, der er mange gode kampagner derude, og jeg synes, brands er blevet bedre til at sige, at det handler ikke om bare eksponering. Jeg synes, når man går rundt på Heartland Festivalen her, så bliver jeg ikke bombarderet med alle mulige brands. Jeg synes, det er på en cool måde. Der er også en masse brands her, for eksempel, som er mindre, som ikke er så farlige. Altså, jeg tror, vi som forbrugere er også træt af den der eksponering i hovedet hele tiden. Og hver gang vi går på Facebook og lignende, så får du simpelthen banket reklamer ind i hovedet. Så jeg synes, det er rart der med at skulle være nogle steder, hvor det bliver integreret på en smagfuld måde, hvor det giver mening, og hvor man godt kan sælge lidt af sig selv, uden at sælge ud. Og den balance er selvfølgelig enormt vigtig, ikke? Jeg kan godt tænke mig, inden jeg desværre skal give slip på jer lige om lidt, og hoppe ud i fremtiden. Nu er vi jo også på Future Talk-scenen her. Og en af de distributionskanaler, der bliver i fremtiden for musik og for koncerter, det er jo virtual reality. Vi får jo alle sammen muligheden i fremtiden for at sidde på første række til en rockkoncert, eller endda måske stå på scenen og komme helt tæt på. Hvad tænker du, René, om den mulighed for også at udkomme? Det er svært at sige, fordi altså, det, hvor virtual bliver det, ikke? Man er nødt, altså for mig der er det ikke, altså man skal kunne lugte sveden, ikke? Og nu har jeg været i sådan nogle såkaldte 4D-biografer, hvor man får sådan nogle duftindtryk, men det meste, det lyd, det der kommer, det dufter af sådan noget slik eller et eller andet. Det lugter ikke af rockstjernes altså, sved, eller altså, hvad? Det vi har oplevet, vi lavede sådan et lille pilotprojekt i Nephew på et tidspunkt, hvor at man ligesom, at en koncert, vi lavede på Northside Festival, blev optaget med en masse kameraer, og så blev der lavet en app, hvor at brugerne selv kunne klippe en koncert sammen og vælge vinkler og ekstremt avanceret og interaktivt. Men man kunne også ligesom vælge at bare nyde koncerten fra et klippet feed, klippet af en professionel video-editor. Ikke? Og det måtte vi jo indse, at de fleste, hvad hedder det, der brugte appen, de så bare koncerten på det klippede feed. Altså, i hvor vid grad vil man have det, men det er jo, altså, det er ekstremt spændende. Altså, det jeg godt kunne tænke mig at se i fremtiden, det er jo også, at det bliver endnu nemmere at samarbejde. At vi for eksempel kunne indspille med en sanger, der står i Colombia, men vi behøver ikke nødvendigvis selv at rejse derud. Altså, at det kan man også bruge virtual reality til, at man ligesom kan være til stede i det samme kreative rum, selvom man er på forskellige kontinenter. Der er allerede nu små tiltag til det, men det ser jeg ekstreme muligheder i. Christian, det giver jo muligheden for at nå ud med f.eks. en live-koncert til altså 100.000 millioner. Der er jo ikke nogen begrænsning på, hvor mange der egentlig vil kunne se det. Men jeg tænker sådan lidt, at det jo også for jer som musikere giver så den positive sideeffekt, at være til koncerten bliver så endnu mere værdifuldt. Mm. Ja, det gør det. Og nogle gange, når jeg netop går rundt på festivaler og tænker, ej, hvor er det irriterende, at folk skubber til mig og sådan noget, så tror jeg faktisk, at det er også en samfundsventil. Jeg tror, vi er også afhængige af noget nærkontakt, som rent fysisk, ikke? Altså stå op foran og have det der fællesskab. Så ja, jeg tror, teknologien giver nogle muligheder, men jeg tror også mere, at man vil se også folk søge hinanden, ligesom man gør her på Heartland. Og det samme synes jeg i True North igen. Teknologien har givet nogle muligheder, men det har jo gjort, at vi er kommet rundt og mødt folk derude og været umiddelbare og skabt nogle, synes vi selv, nogle rigtig, rigtig gode sange, netop fordi teknologien har givet plads til det. Vi har tid tilbage i det her program, hvor vi jo altid anbefaler en app. Vi har jo ugens app-befaling til lytterne, og nu også til salen her i dag. Jeg har varslet begge to om, at I skulle komme med en app, som I kunne byde ind med her. Ja. René, hvad for en app er du rigtig glad for? Jeg vil gerne anbefale en app, som jeg ikke selv har, fordi jeg ikke tør at have den. Min kæreste, hun har sådan en app på sin telefon,
som er sådan et tap-tap-spil, som foregår i Family Guy-universet. Og sådan med Stewies tidsmaskiner, man kommer sådan frem, og så er man lige pludselig i middelalderen. Og det er en app, som jeg synes er ekstremt spændende, men jeg tør ikke at have den på min telefon. Det er simpelthen et spil. Det er et spil, og fordi jeg ved, at hvis jeg havde den på min telefon, så ville det være et uendeligt dybt hul af det, man kunne kalde for uhensigtsmæssigt tidsforbrug, som jeg ville falde ned i. Men hvis der er nogen, der godt kan lide Family Guy-serien, så vil jeg virkelig anbefale den app. Ja. Kan du huske, hvad den hedder? Jeg tror bare, den hedder Family Guy. Ellers der finder vi den i hvert fald, og vi finder et link til det, som vi kan smide ud på vores show notes, så man kan, hvis man tør, på den her. Hvad med dig, Christian? Jamen altså, jeg er utrolig konservativ og kedelig, men jeg vil sige, jeg er virkelig glad for min Uber-app. Og jeg ved godt, det findes desværre ikke i Danmark længere. Jeg tror, det kommer i gang, men jeg bor sådan til dels i Los Angeles. Og da de stoppede i Danmark, fik jeg en mail, hvor de skrev, tak fordi du har kørt med os 544 gange i løbet af det sidste halvanden år. Det har simpelthen ændret mit liv i LA. Det har gjort byen mindre. Det har gjort, at jeg kan holde ud til at være i den by. Og jeg synes, hele, kan man sige, interfacet, teknologien i det, betalingen, at man ved, hvor man er, sikkerheden og sådan noget, det synes jeg er simpelthen, det er noget, jeg bruger rigtig, rigtig meget selv. Desværre så ikke så meget i Danmark, men jeg regner med, at det kommer igen. Men så som iværksætter og som en, der godt kan lide at få ting til at ske, hvad tænker du så om hele den proces, der har været med Uber? Altså, at den jo kom til Danmark, der var mange virkelig, virkelig glade brugere. Altså, når folk først har brugt den, jamen, så var det jo ligesom svært at vende tilbage, for det kunne bare en masse ting, som en taxa ikke kunne. En meget, meget sur taxabranche, der følte sig presset over konkurrenten, forståeligt også, men måske ikke helt så modtagelig over for, hvordan de kunne forny sig selv. Og så ender vi så med, at nogle politikere taler om en fornyelse af taxaloven, som stadigvæk handler om, der skal være taxameter og sædefølere. Ja. Altså, hvad tænker du om den proces? Jamen, det kan vi snakke om rigtig, rigtig længe. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, netop fordi det produkt, der er nu, det er simpelthen dårligere. Altså, der er ikke noget at diskutere, det er simpelthen dårligere. Jeg tror på, at teknologien vil vinde på sigt. Altså, simpelthen folk vil sige, det bliver vi nødt til at have. Og så må man finde en løsning, hvor der er de rette forsikringer og rette uddannelse, overenskomster og alt det der, selvfølgelig. Men altså, jeg møder folk i USA, der siger, jamen, du ved, jeg er egentlig mor til tre, og når ungerne endelig er væk, jamen, så kører jeg Uber, eller jeg er på besøg uden for LA ved nogen og sådan noget. Jeg kører hjem, så står jeg lige til, så tager nogle folk med i bilen. Jeg har Uber Pool der, hvor man deler bilen. Har jeg mødt masser af spændende mennesker, som jeg ikke vil møde ellers. Så altså, jeg tror igen, teknologien skal nok vinde, men ja, processen er enormt ærgerlig. Men jeg er rolig, det skal nok komme tilbage. Vi er også et sted politisk lige nu, hvor der sker alle de her ting, men der bliver nødt til at blive taget nogle beslutninger. For altså, hvordan vi det skal kunne passe ind i vores samfund. Ting, ikke? Men altså, nu er jeg så gammel, at jeg kan huske, at typograferne de strejkede i 80'erne og lukkede hele dagbladsbranchen i uger og månedsvis. Og man forstår jo godt frustrationen, men der er ting, man ikke kan, altså, der er jo ting, man ikke kan stå i vejen for. Og selvfølgelig skal der være styr på beskatning og sikkerhed og den slags. Men det kunne man jo sagtens indeholde, men det har jo heller ikke noget at gøre med et synligt taxameter i bilen eller en sædeføler. Altså, det er jo fjollet. Det var en fornøjelse at have jer begge to som gæster i Elektronista i dag. En stor hånd til Christian Riis og René Talund.